Yo alle sammen, velkommen til endnu en video, og som I kan se på titlen, så skal vi altså lave noget fedt og specielt i dag. Udfordringen, den er meget simpel. Jeg har det her Girona hold. Det er derfor videoen hedder Girona to Glory. Det er virkelig svært at sige. Girona to Glory. Det var bedre. Og vi har selvfølgelig en grund til, at vi har valgt at lave det hold her. Det er selvfølgelig på grund af de to angriber. Vi har nemlig Artem Dovbyk, som vi kender fra Superligaen, og Christian Stuani. Begge to ens for dem er, at de har powerhitter i Playstyle Plus. Hvilket betyder, at vi selvfølgelig skal ud og prøve at lave nogle indlæg og så se, hvor god den her duo er. Udover det, så har vi Shigankov, der ligner en rigtig, rigtig fin spiller. Vi har to gode midtbanespillere, Ivan Martin og Yangel Herrera. Men udover det, så ser det godt nok slidt ud. Vi har vores venstrekant Valeri, som har en lille smule pace, 87, udmærket. Vores vensterbak Miguel Gutierrez, rigtig dygtig spiller i virkeligheden. Højrebak, en af deres allerbedste spillere, Jan Couto. Men i midterforsvaret, der har vi vores begrænsninger, hvor vi ligger med David Lopez, 45 pace, og Daily Blind, 35 pace. Så det her, det bliver nok en af de sværeste udfordringer, jeg overhovedet kommer til at lave. Jeg tænker, jeg kommer til at spille cirka en 4-5 kamp med det her hold, og så ser vi, hvor godt det går, og hvor sjovt det er. På bænken har jeg bare lige købt tre spillere, som jeg vil kunne skifte ind. Porto, Eric Garcia og Arnau Martinez. Resten var bare nogen, jeg havde i klubben. Så venner, hvis I kan lide sådan nogle challenges her, skriv lige i kommentarfeltet, hvad I godt kunne tænke jer at se af challenges. Husk at smide et like. Gerne subscribe til kanalen. Lad os komme ind til vores første kamp. Jeg tænker umiddelbart, at den her udfordring, den bliver en lille smule sjovere, når vi når til Team of Season, fordi Girona er klar. Det er altså fremragende i virkeligheden. Jeg har set deres sidste 7-8 kamp, og de spiller rigtig, rigtig flot fodbold, ud over den seneste selvfølgelig. Men hvis I kunne tænke jer at se den her udfordring igen med lige præcis Girona, så smid lige et like, så kan det være, at vi gør det igen til Team of Season. Men vores første modstander har Lloris på kassen. Han har blank, og så får vi ikke lov til at se mere. Den tager jeg selvfølgelig på min kappe. Men det lignede et godt hold. Nej, nej, nej. Vi får et free win i den allerførste kamp. Nå, men det er ikke rigtig pointen med den her video, men tak til min modstander for at give et free win. Lad os komme ind til kamp nummer 2. Man kunne nærmest se frygten i øjnene på modstanderen. Han havde tænkt sig at spille, men så han Girona-holdet, og så tænkte han, ham må jeg hellere give et free win. Nu er jeg kommet til at gå videre igen, men måske vi kan nå at se modstander nummer 2. Han har også bare nogle guldspil. What? Hvad for en hold vi møder? Det er jo, okay, vi har stadig det dårligste hold, let's be real, men vi kunne møde langt værre hold end det her. Nå, lad os se, om vi kan finde Dovbyk og Christian Stuani i luften. Her der finder vi i hvert fald Shigankov, som er den spiller, vi har sådan med mest flere, kan man godt sige, har det her flotte Thunderstruck-kort. Her der kommer Dovbyk, men det er altså ikke i luften. Vi har fået vores backs til at komme med frem. Er du derinde, Stuani? Det var godt nok det mest vattede indlæg, jeg længe har set. I gengæld finder vi Dovbyk her. Kort hjørne, og han scorer altså bare. Jeg glemmer at time, men han scorer altså alligevel. Artem Dovbyk, tidligere sønderjyske FC Midtjylland angriber. Og et Dovbyk, flot pres, lige som vi kender det fra Girona. Stuani udenom keeperen. Nej, Stuani, du er for langsom. Jeg tror, han quitter, hvis vi scorer her. Lad os se. Har han 4-stjerne skills? Det har han. Og igennem benene på Alisson, og så står der altså 2-0. Og det går vi simpelthen også rent rigmæssigt, hvis han quitter i hvert fald. Og det gør han, så vi er altså 2-0 allerede, og vi har slet ikke fået nok gameplay, ikke i nærheden. Så det kunne godt ligne, at vi kommer op på de her 4-5-6 kampe måske. Fordi I kender selvfølgelig reglerne, selvom vi har ramt januar CPM, så vil man gerne have, at sine videoer er over 10 minutter. Hvis I kunne tænke jer at støtte mig lidt ekstra økonomisk, så kan I altså købe et medlemskab her på kanalen. Det giver ikke noget endnu, men det kunne være, hvis der var en hel masse, der gjorde det, at så kunne jeg finde nogle fordele til jer. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, om det er noget, I kunne overveje, eller ja, bare gør det. Kommer vi til kamp nummer 3, og nu har jeg altså lyst til at se modstanders hold. Please vær lige så dårlig, som det vi lige mødte. Tag stikken på mål. Kompani Maldini, ja, okay. Kan I forestille jer Player of the Month Mbappe over for to forsvarsspillere med 35 og 45 i pace? Det glæder jeg mig altså ikke til. Nej, og vi spiller altså med en høj bagkæde. Duani kommer faktisk forbi Maldini, så står der bare flere forsvarsspillere selvfølgelig. Oj, Couto, er du derinde? Dovbyk, han får den i luften, ingen header, men han sparker den ind. Artem Dovbyk, du er så vild gamle dreng. Så facaden Daily Blind kommer i overlappet. Det er ligesom i virkeligheden, hvor han også kommer udenom. Godt nok pas på den der Kylian Mbappé. Et træk og... Åh nej. Alovaidan Gazzaniga. Okay, jeg ved ikke lige, hvad min modstander laver. Han er i gang med at fuck det helt godt op. Men jeg bliver totalt forvirret i forsvaret. Og så står der i det. Det fortjener han også, fordi at holdt derop. Ja, der gik jeg altså i panik, når jeg render rundt med sådan nogle forsvarsspillere der. Og han er altså allerede i gang igen. Ydersiden. Åh, det vil være et nederen mål at indkassere. Come on, Jan Couto, du er så god i virkeligheden. Det kan du også være her måske. Okay, det tegnede egentlig meget godt, synes jeg. Nu begynder han at tage det ret seriøst. Lad os sige det sådan. Han giver mig ikke bolden, og han tager ingen chancer. Lad os sige det på den måde. Der skal nok et mindre mirakel til, for at det her, det skal kunne lade sig gøre. Lopez, 45 pace. Åh, han kan ikke engang nå bolden, når han takler den så langsomt er han. Kom nu, Gutierrez. Det er nu. Okay, vi tager Dovbyk. Det er fint. Det er fint, Gutierrez. Vi kan også godt lave indlæg med Dovbyk måske. Come on, hvor er du, Stuani? Du skal da løbe ind i feltet, eller hvad? Stuani? Dov? Oj, han rykker kort. Eller langt.
Og så skyder vi kort, men det er for sent åbenbart. Okay, så 2-2 i chancer. Det tager vi. Det tager vi som en lille sejr. At vi så ikke scorede der, det er jo selvfølgelig vores egen skyld. Kom nu, Stuani. Jeg forstår ikke, hver gang vi finder vores bak, så er vores store folk derinde med meget i heading. De er der altså ikke. Lad os se, Stuani kommer igennem her endnu en gang. Kom nu, rebound. Rebound. Oh. Men okay, 3-2 i chancer. Det vil i mit hoved betyde, at vi lige nu fortjener at være foran. I stedet, så er der altså Daily Blind over for Kylian Mbappé og rykker rigtigt, men Gazzaniga er altså mere eller mindre gennemsigtig. Sådan kan det gå. Ja, de har altså ikke... Der er ingen spillere på holdet, sådan ud over de to forreste, der rigtig har farten til at kunne sætte nogen af, desværre. Er der virkelig ikke offside der? Jeg tror ikke... Øj, Gazzaniga, det er altid noget, han er høj, fordi ellers så havde han... ja, så havde han ikke taget den der. Ja, man kan jo nok... Ej, det er altså rimelig sjovt det her. Du kan ikke rigtig gøre noget. Selv en mand, der er meget begrænset, som min modstander her, du kan sgu ikke rigtig stoppe ham, når han har Kylian Mbappé. En lille en tilbage her. Sygankov. Okay, 4-2. Ja, ja, ja. Nu vælger jeg at lave lidt om på sagerne. Vi går i en 4-4-2 med nogle lidt hurtigere spillere ind i midterforsvaret. Sygankov til højre, Porto til venstre. Og så må vi håbe, at vi kan komme tilbage på den måde, fordi altså, det er svært at spille med de to CB's der. Det må jeg bare sige. Sjovt, men svært. Det er altså også et problem. Vi er lidt begrænset i forhold til at spille den ud bagfra, fordi de alle sammen har været 20 i passing eller sådan noget. Specielt min backs. Okay, her kommer Dobby. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at Stuani han var inde i feltet til et indlæg, når jeg havde bolden her med Dovbyg. Men det er han ikke. Der opsnapper vi den. Kom nu, Dovbyg. Yes, Stuani. Så skal han være der. Ej! Han afslutter langsommere end mormor og Christian Stuani. Hvor er det ringen? Okay, Sygankov. Er han højre eller venstrebindet? Jeg har en idé om, han er venstrebindet. Hvilket er lidt nederen. Arnau Martinez. Helt over. Couto. Ej. Fuldstændig dominans fra starten af i anden halvleg. Vi kan godt gøre det her, boys. Han styrer ikke nogen her på sit hjørnespark. Eller det er så mit hjørnespark, jo. Lad os se. Vi finder Valetti. Hvor er mine to angribere? Der er Dovbyg. Og så ind. Nej. Jo. Han er der. Nej. Åh. Og så for satan, så skal det gå hurtigt tilbage. Det er altså mexicanske Sanchez og Mbappé over for Valetti. Kom nu. Kom nu. Ero. Øj, han skyder forbi. Vi er heldige. Kom om. Øj, Dovbyg. Dovbyg. Rykker han? Det gør han. Ikke, men han redder den alligevel. Åh, vi skulle have været foran nu, det er helt sikkert. Så er det Martin. Martin, er han højre venstrebenet? I don't know. Gutierrez, han er venstrebenet i hvert fald. Finder en eller anden Dovbyg. Kan vi se noget? Dovbyg. Kom nu presset. Ja. Skyd! Grøn timet ellers. Det var ikke engang Dovbyg, det var Valeri. Hvad? Hvorfor ser jeg? Jeg har ingen idé om, hvad der sker, men jeg ved, at det der, det var sømmet i kist. Vi har haft et par 100% chancer i træk, en 4-5 stykker har ikke kunne score på dem, og så går han selvfølgelig op og scorer på sin næste. Sådan er det i de her udfordringer, det må vi bare leve med. Ja, han igen, Mbappé finder ikke nogen. Ah, Gazzaniga, spøgelse inde på kassen. Og så gritter han mig, hold da op, mand. Man skal virkelig have et fedt liv, hvis man sidder og spiller mod et fuld Girona-hold, og så grittier ved 6-2. Så skal man altså, der skal man have meget selvtillid. Ikke. Hvad? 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 Hvorfor? Der er ikke offside. Okay, det begynder også at blive til den pinlige side nu. 7-2. Jeg tror stadig, vi har haft flest chancer, faktisk. Der er vel heller ikke... Okay, jeg ved ikke. Jeg vil jo tænke sådan et hold som Girona med så langsom forsvarsspiller, at de havde øvet så meget i at lave offside-fælder. Det går overhovedet ikke for dem. Det må vi nok bare sige. En redning fra Gazzaniga, men... Ja, det, sådan er det jo som regel. Når man sidder og venter på en redning, og man så får en, så er der som oftest rebound. Det var også det, der skete her. Ah, de misforstår hinanden, Dovbyg og Stuani. Det er klart, de er ikke vant til at spille sammen. De er vant til at blive skiftet ud med hinanden. Men på mit hold... Der har vi altså to targetmænd. Og kampen melder altså 9-2 vinder. Ikke mit stolteste øjeblik, men jeg er sgu stolt af drengene. Det var en fuldstændig lige kamp. Forskellen den lå i, hvem der var på toppen. Og der var det altså bare Kylian Mbappé mod Christian Stuani. Der må vi bare tage til takke med at have det næstbedste hold. Lad os komme videre til kamp nummer 4. Forhåbentlig få en modstander uden Mbappé. Vores fjerde modstander hedder FC Stal. Og jeg tror måske, det her det bliver den sidste kamp. Fordi der var ret mange højdepunkter i sidste kamp. Hvad har ham her? Van Dijk inform. Eusebio. Det er, og vi, han har Vini og Adama Traoré på kanterne. Puha, hvis han bare kan finde ud af en lille smule ham her, så taber vi nok med en 8-9 stykker igen. Og lad mig sige det sådan, venner. Det gør mig altså ikke særlig fortrøstningsfuld til fremtiden, det her, fordi at jeg skal i gang med en ny serie snart, hvor det bliver challenges, der er langt sværere end den her. Så det kommer til at blive hårdt tid, og lad os se, hvad Hereda har i sig.
Ej. Det er altså også bare et problem, når man tilspiller sig så store og flotte chancer, at vi så ikke kan sparke mænd. Lad os se, Sjøgankov. Er vi enige om, han er venstrebenet? Ja, han. Øj, endnu en redning. Stop det. Ind over. Vi har ikke lavet en hovedstødsscoring endnu. Og det er i hvert fald ikke Daily Blind, der skal have den. Åh, nej. Åh, nej. Åh, det er vigtigt. Duani. Øj, jeg ser dig. Nummer 6. Hvem er du? Martin. Martang. Åh, endnu en grøn timet ellers. Daily Blind. Det ville altså være griner at kunne score et mål med ham. Det må jeg bare sige. Blind. Nej. Det er ikke rigtigt. Der er gået med 9 minutter, og vi har haft 5 chancer. Come on. Sjøgankov. Finessen. Der var... Det er et blodbad, det her, venner. Og det er lige om lidt, så får han sin første chance. Og så ved vi bare, der er kasse. Det ved vi. Jeg ved det. I ved det. Vi alle sammen ved det. Med mindre, at vi har noget i os. Martang. Martang. Der er den. 1-0. Let's go, Girona. Martang, han spiller en god kamp. Kunne måske allerede nærmest have scoret et hat-trick. Lad os se, om han kan være med i opspillet til endnu et mål. Her der kommer. Dovbyg. Kortjørn. Forbasket. Okay, hvad har vi her? Det er Martang igen. Finder Stuani. Er han højrebenet? Jeg håber, han er højrebenet. Men det er lige meget, fordi jeg timer ikke grønt. Vi har spillet 20 minutter. Der har kun været ét hold på banen, og det er fuldstændig fremragende at se fra Gironas synspunkt. Det der, det er ikke godt dog. Lopez over for Vinicius. Jeg tror godt, jeg ved, hvem der vinder den løbduel. Men det... Okay, det der, det var den mærkeligste afslutning, jeg nogensinde har set. Måske han bare gerne ville på bordet i forhold til afslutningen. Helt over modsat. Kauto, kan du nå den? Det kan han. Men han bliver smadret fuldstændig af Grimaldo. Åh nej, så er det Kane over for Valerie. Der burde Valerie faktisk være hurtigere. Men Kane går ind i banen og skyder forbi. Der er vi altså også en lille smule heldige, det må man bare sige. Det må man leve med. Med det forsvar her. Så må man leve med, at modstanderen får nogle chancer. Så må man bare håbe på heldet. Det er Stuani. Kommer forbi Van Dijk. Men hvorfor er det så, at Dobby kan løbe over i samme side? Måske fordi, så kan de gøre det her, og Dobby gør det til 2-0. Let's go, Artem Dobby. Oh nej, Harry Kane. Oj, ja, han rammer stolpen. Oj, ja, jeg får rebounden på en eller anden måde. Okay, jeg vil sige, jeg kunne sagtens have scoret 5-6 mål, men jeg er altså også heldig ikke at have indkasseret minimum 2. Oh nej. Oh nej, Adama, og det er altså over for Daily Blind. Det er en snydekode, vil jeg sige, men Gazzaniga laver endnu en redning. Oj, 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 Stuani. Til Sjøgankov, så skal du altså med din ukrainske landsmand, Dovbyk, han kommer måske der, Dovbyk, ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg laver et indlæg, det var nok dummeste, jeg nogensinde kunne have gjort, men jeg vil altså bare gerne score sådan et fedt indlægsmål, fordi det er jo lidt point med, at jeg skulle prøve det hold her, det var for at have de to powerhitters der, Dovbyk over for Dijk, kommer forbi, men Van Dijk indhenter ham selvfølgelig, lad os se, Sjøgankov, får den igennem benene på Van Dijk, og så står der 3-0, måske er det et rage quit, det er det altså ikke, vi får lov til at spille videre. Klasse. Hvordan kan man ikke synes, sådan nogle challenges her er underholdende? Går fra at tabe 9-2 til lige pludselig at være foran 3-0. Dovbyg ydersiden. Nej, jeg troede, den gik ind. Adama ind til Harry Kane. Jeg satte sig og rykker. Ah, så står der 3-1. The comeback is on its way. Og han jubler simpelthen. Ja, ja, lad os gøre det, når vi er bagud 3-1. Gankov. Finder Gutierrez. Så skal du med nu. Dovbyg. Løb ind i feltet. Hvorfor? Hvor skal du hen? Gutierrez, han må bare gøre det hele selv. Ind til ham. Og så rammer vi Gud hjælp med stolpen også. Så er det Stuani. Så tror jeg altså ikke, den går længere for ham her. Martang. Og så står der 4-1. Let's go. Dovbyg afsted igen. Han har allerede haft 5 afslutninger. Nu går han under keeperen. Og så står der 5-1. Artem Dovbyg. Og Harry Kane. Lang hjørne. Gazzaniga, vi får rykket. Klasse. Også lidt selvtid, inden videoen stopper til Gazzaniga. Det kan jeg sgu godt lide. Stuani. Er han med igen? Til et hat-trick, tror jeg. Ah, er det ham? Nej. Stuani. Lille finte. Lille finte igen. Høj, et mål. 6-1, Christian Stuani. Så er det Stuani. Vi har stadig ikke scoret hovedstødsmål. Kommer vi heller ikke til her med til gengæld? Høj, jeg ved ikke, hvad man kalder det der. Et siden af en saksespark eller sådan noget tæt på. Dobbyg. Nej, endnu en redning af keeperen. Jeg synes efterhånden, vi har revanceret, at vi tabte 9-2 før. Det er en fremragende kamp, det her. Vi har haft så mange chancer. Måske vi kan få en mere her. Lopez, 45 i pace. Han sparker den ind. Lopez! Jeg tror, det er ham, der er kaptajn i virkeligheden for Girona. Ikke 100% sikkert dog. Gettes! Ej, skal det være nu? Skal det være nu? Stuani, kom! For basket. Hele min idé med videoen, udover at have det sjovt, hvilket jeg synes, jeg har haft, så var det at score de her powerhitter-mål. Det har vi slet ikke været i nærheden af. Gankov, har han noget i sig?
Han er over for Kyle Walker, det er måske ikke lige ham, han ønsker at spille over for. Men han er ligeglad. 8-1, Sygankov. Vi smadrer ham med fuldstændig. Han tager en pause i 89. minut, og han quitter i 89. minut. Men det betyder også, at vi nu har fået nok gameplay til at kunne afslutte videoen. 3-1 med det hold her, det tager jeg 10.000%. Men skal man lige komme med en lille opsummering, så må man jo nok indrømme, at det har sine begrænsninger at have 35 pace og 45 pace i forsvaret. Det må jeg bare sige, det kostede dyrt en kamp, Mbappe han lavede 10 mål eller sådan noget. Men udover det, så synes jeg faktisk, jeg synes altid, det er sjovt at spille med sådan nogle lidt dårligere hold, lidt større udfordringer, og jeg vil lave meget mere af det, hvis jeg bare vidste, at det fik lidt flere visninger. Så hvis du også godt kunne tænke dig at se mere af det, så smid lige et stort, stort like på den her video. Fortæl din kammerat om det, fortæl, han skal gå ind og se den. Subscribe til kanalen. Mål er 30.000 subs inden 2024 slutter. Det skulle nok være muligt, men du kan altså hjælpe mig lidt på vej, hvis du ikke allerede har subscribet. Fortsat god dag, venner, og så ses vi ellers bare. Næste video.